Hej og velkommen til dag nummer 2 i vores Fit and Shape Challenge program. Vi starter som sædvanligt ud med en opvarmning stående, så her kommer I ud i bredt stående, og så begynder vi lige så stille og roligt at få varme i benene. Løfter armene op, sætter skuldrene tilbage, og så kører jeg lige ned, løfter lige op. Kører lige ned og løfter lige op. Og her, der hælene er godt ned i gulvet, så i princippet kan tæerne her vippes op. Armene er lige forlængelse af jeres skuldre. Skuldrene er rullet tilbage. Sænker ned. Løfter op. Kører lige ned, lige op. Holder overkroppen fuldstændig stabil. I kan også sætte hænderne på hoften, hvis I mærker, at det bliver for udfordrende. Og her armene strakt. Og kører her. 4 og 3 og 2 og den sidste. Og så kører jeg ned, og så vipper jeg. Vipper nedad, mens jeg presser armene opad. Og her skal I mærke en spænding på jeres lår. Løfter over kroppen, pumper armene en smule op. 4 og 3 og 2 og 1. Og så sætter jeg hænderne i siden, skuldrene tilbage. Og så løfter jeg højre hæl op, sænker ned. Venstre, sænker ned, løfter op. Og sænker og løfter op. Og sænker ned, løfter op. Sænk ned, bliv ved her, hold overkroppen strakt. Og så laver vi en fin overgang. Så næste gang jeg sænker hælen, begynder jeg at løfte den anden hæl. Som midt i bevægelsen skifter jeg. Og skifter. Og skifter. Og flytter måtten, fordi der er noget i gulvet, der knirker. Beklager. I fortsætter bare. Finder jeres balance. Holder hofterne stabile. Mærker arbejdet i lårene. Holder overkroppen løftet. 4 og 3 og 2 og den sidste. Begge hæle ned. Så løfter I op. Vi skal gå over i en lunge. Så her, der starter jeg med at sænke ned. Og så kommer jeg ud til siden og går ned. Og løfter ind i midten. Sænker ned. Ud til modsatte side. Ups. Kører ned. Løft ind i midten. Sænk. Løft. Kør frem og ned. Og løfter. Strækker. Ned. Sender ud til siden. Kommer ned. Kommer ud. Sender ned. Ud til siden. Ned. Op. Midt. Plie. Ud. Sænk. Løft. Op i midten. Plie. Kommer ud til siden. Sænker. Løfter i midten. Kommer ned. Og ud til siden. Og fortsætter her. Så her skal vi have god varme i benene. Her er der også en del arbejde for jeres balance. God korsspænding. Nemlig. I alt hvad I laver her. Fortsætter. Og kører ind til siden. Og ind i midten. Og ind til siden. Og så bliver I i midten. Sætter hænderne i hoften. Og så løfter jeg hælen op. Så her er fødderne lidt tættere ind på hinanden. Hælen er løftet. Finder jeres balance. Og så går I lige så stille og roligt ned. Og løfter, strækker. Ned. Løfter, strækker. Ned. Løfter, strækker. Og ned. Og løfter, stræk. Og her skal jeres balance være udfordret. Spænding på jeres lår. Baller. Pas på overkroppen ikke begynder at tilte fremad. Og så kommer jeg ind i midten. Roterer. Så her skal jeg godt ud og stå. Og så skal jeg ned i min lunge. Så jeg kommer lige så stille og roligt ned her. Finder, at mit knæ er siddet forholdsvis ind under min hofte, skuldrene er tilbage. Og her, der sender jeg armene ud til siden, stabiliserer. Og så løfter jeg hælen op, sænker ned. Løfter op, sænker ned. Trækker vejret en puster ud, helt stille og roligt, mens hælen arbejder sig op og ned her. Holder balancen, holder spænding. 3 og 2. Den sidste. Sætter hælen ned, samler hænderne sammen, som om jeg har en bold foran mig her. Hælen er ned i måtten, jeg er stabil. Og så kører jeg ud til siden. Og ind i midten. Og mærker forsiden af låret, giver sig til kende her. Pas på, at I ikke twister her, så hoften kommer med. Hoften vender fremad. Så her er det et twist i jeres talje. Og lige frem.
Og hold ud, 2 igen. Og den sidste. Og så kommer I ind. Kommer ind i midten. Kommer langt ned. Jeg ved godt, at låret brænder nu. Det skal det. Løfter hælen op. Stræk armene ud. Holder. Og det skal dire, og I må gerne løfte hælene godt op. De må også gerne dire 3 og 2 og 1 og sænker. Og så flytter jeg ud til modsatte side. Så kom godt ud og stå her, og igen knæet godt ind. Skuldrene tilbage. Ribbenene, navlen ind. Og stabiliser armene ud til siden. Løfter, sænker, løfter, sænker, løfter, sænker 4. Den sidste. Og så presser jeg hælen godt ned. Sætter hænderne foran mig. Og så twister jeg ud. Ud til modsatte side. Hen over det ben, der bøjet. Der er 4. Og 3. Og 2. Kom med, det var den sidste. Ja, og så kommer I hele vejen ind i midten. Og så kommer I lige så stille og roligt ned. Hvis I kan sætte hænderne ned i gulvet, gør det. Og så bare hæng. Hvis I ikke kan nå gulvet, fat om jeres albuer og tyng dem ned mod gulvet. Kom længere og længere ned. Slap af her. Så samler I benene sammen. Sænk over kroppen langt ned. Og runder. Kommer lige så stille op. Og løfter skuldrene. Sænker på plads. Alright, til det næste her. Der skal I ned og ligge. Vi går i gang med at arbejde for vores mavemuskler. I vores første øvelsesprogram, der lavede I de her, hvor det gik ret stærkt med at komme langt frem, langt tilbage. I dag, på dag 2, der kører vi det lidt sværere, så her går det langsommere. Så her, der sætter jeg armene langt tilbage. Trækker vejret ind. Og så puster jeg ud. Og ruller op. Og samler ribbenene og navlen sammen. Løfter, strækker. Og laver en C-kurve i ryggen. Læner mig frem, strækker armene frem. Løfter op. Og her stopper jeg med fuldstændig lige ryg. I stedet for at rulle nu, så kører jeg lige tilbage med lige ryg. Og så ruller jeg sammen. Og kommer hele vejen ned. Trækker vejret ind. Puster ud. Ruller langsomt. Hold igen. Løft. Langsomt. Ryg. Strækker jeg langt frem. Bøjer. Løfter. Og kører tilbage. Ribbenene og navlen samlet helt ind. Og så sender I armene op. Og ruller hele vejen ned. Armene følger ørerne. Træk vejret ind. Pust ud. Ruller op. Langsomt. Løft. Have fornemmelsen af, at jeres ryggrad bliver højere, længere. Og så sender I armene frem. Samler ribbenene og navlen sammen. C-kurve i jeres ryg. Kom langt frem her. Og så løft jer op. Stræk op. Jeps, kører lige tilbage. Ribbenene og navlen helt ind. Og stræk armene. Og så kører I en rullende bevægelse hele vejen ned. 2 igen. Indånding. Puster ud. Ruller. Og løfter lige så stille og roligt op. Strækker. Kommer langt frem. Forlænger. C-kurve i ryggen. Løft. Rank ryg igen. Kør lige tilbage. Armene op. Hold ribbenene og navlen ind her. Og rulle hele vejen ned. Sidste gentagelse. Så forsøg for hver gang, når jeg arbejder her. Og gør det mere nøjagtigt. Langsommere. Løfter. Sender langt frem. God C-kurve i ryggen. Kom frem. Og så løfter I op igen. Strækker. Jeps. Ribbenene og navlen ind. Rulle. Sikkert noget vrøvl. Kør tilbage med lige ryg. Stræk armen. Og så ruller I. Og kommer hele vejen tilbage. Så kommer jeg frem op på sider. Her skal jeg have benene så tæt på mig som muligt. Samler benene ind mod mig her. Har hænderne på forbenet. Og når jeg har en rankryg her, så samler jeg hagen til brystet. Og her, der skal jeg hinge, så jeg laver sådan en lille runding her. Så jeg lige så stille og roligt kan rulle tilbage. Og lige så kontrollere
løfte, strække op. Samler, runder, kommer tilbage, løfter op. Vejrtrækning, indånding. Pust ud, sammen med mavemusklerne, løft op. Så det her det er rigtig godt for ryggen. Det er rigtig godt for jeres mavemuskler. 2 igen. Jeg rykker mig tilbage, så I kan se mig. I skal stadigvæk have en god stykke måtte bag jer. Så her sætter vi en lille bitte detalje på. Af de helt gode. Så her samler jeg mig sammen igen, ruller. Og så løfter jeg. Og strækker. Og samler. Og ruller. Løfter. Strækker. Samler. Og ruller. Løfter. Strækker. Samler. Og ruller. Løfter. Og strækket kan I undlade, hvis I mærker. Eller lave det hertil. Lige så stille og roligt. I kan altid modificere her. Men forsøg at få den her længde ud gennem kroppen. Sidste gentagelse. Ruller. Op. Og strækker. Og sætter benene ned. Alright. Så kommer jeg ud og sidder med strakte ben. Løfter hænderne lige op over skulderen. Og her vil jeg gerne have jer til at læne jer frem. I må bare ikke runde, så I må ikke klappe sammen her i ryggen. Så I strækker. Flexede fødder. Og her der sender jeg armene tilbage. 4, 3, og 2, og 1. Og kommer hele vejen tilbage. Alright, så vender vi os om her. Kom ud og stå på alle 4. Hænderne ind under jeres skuldre. Og her strækker, jeg skal lidt længere frem, ellers tror jeg ikke, jeg er med i billedet her. Og så strækker jeg benet hele vejen ud. Så langt ud med benet her, så langt tilbage, som I overhovedet kan strække det. Herfra løfter I benet op, hoftehøjde. Pas på, at I ikke åbner op i hoften. Hoften peger nedad. I kender den. Vi skal have den anden arm frem også. Og her holder vi balancen. Lille bøjning på armen her. Og I kan sætte den lidt længere ind under skulderen, hvis I har mod på det. Og så holder I her på 4 og 3. Hold balancen. 2 og 1. Herfra, der sender jeg armen og benet en smule ud til siden og ind. Så pas på, at det ikke bliver et viv, hvor det er hoften, der styrer det. Det er kun benarm. Og her skal I ikke tænke, at det er tæerne, der trækker bevægelsen igennem. Den går hele vejen ud. Så det er hele benet, der strækker ud. Trækker vejret ind. Kommer tilbage. Og frem. Og ud til siden. Og frem. Det er en lille bevægelse, så I skal ikke tænke den så langt ud til siden som muligt. Men så langt ud, så I kan holde hoften på plads. Og 2. Og den sidste. Og så kommer I ned. Før vi tager den anden side, så skal vi lige så stille og roligt tilbage. Lige for et stræk. Slapper I her. Og så kommer jeg frem. Alright, på det næste, der skal I forestille jer, at I laver en squat. Så I løfter helt op og presser tilbage. Og løfter helt op. Presser tilbage. Strækker. Presser tilbage. Og løfter. Spænding på lårene. Løfter, sænker. Armene er bare fremme. Der er 4 og 3 og 2 og 1. På de næste, der tager jeg armene, løfter, ned og løfter op. Sender ned og løfter op. Sender ned og løfter op. Sender ned. Og her er der 4 og 3 og 2. Og den sidste. Alright. Så skal vi hele vejen tilbage. Helt ned. Løft og strækker. Kommer hele vejen ned. Løft, stræk. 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 Og hele vejen ned. Og så bliver I her. På det næste, der skal vi have arbejdet forsiden af låret, og I kender den. Så her løfter I lige så stille og roligt op. Sender armene frem. Og her kommer jeg tilbage. Kan I huske den fra reformeren, hvor vi har stropper i hænderne? Holder fat og kører frem og tilbage. Eller har en stav i hænderne. Her, der har I bare jeres egen kropsvægt. Og arbejder her på 5
og 4, og 3, der er 2, og der er den sidste. Alright, og så kører I tilbage og bliver. Sænker skuldrene, holder ribbenene og navlen samlet. I kan sende armene ud til siden, og sammen, og langt tilbage, og sammen. Hold den på 4, og 3, og 2. Yes, den sidste. Og så kommer I hele vejen frem. Armene langt frem, ballerne tilbage, strækker, slapper af, og kommer hele vejen frem. Vi skal have det andet ben, hænderne ind under skulderen. Strækker det venstre ben tilbage. Jeg skal lidt længere frem på måtten, kan jeg mærke. Strækker benet langt tilbage. Og så løfter jeg benet op. Stabiliserer. Stabiliserer på min venstre hånd. Lille bøjning på albuen her. Og så løfter jeg op. Og holder. Og her er jeg på 4, og 3, og 2, og 1. Og så er det, jeg sender armene og benet ud til siden. Og samler sammen. Og igen, ikke en særlig stor bevægelse. I skal mærke spænding i ballen, spænding i baglåret, spænding i at skåre. Lige så stille og roligt puster ud. Kør ud til siden. Samler sammen. Der er 4, og 3, og 2, og den sidste. Kommer ind i midten, sænker. Helt klar til en planke nu. Så I sætter tæerne i. Hænderne er ikke helt ind under skulderen, sæt lidt længere frem. Fordi det her, det bliver en særlig slags planke. Så her, der skal jeg krydse benene. Jeg skal lige tænke mig om, hvilken vej. Den vej. Så hvis I står samme vej som mig, så er jeres venstre ben forrest, højre bagerst. Alright, og her, der skal jeg løfte op. Og så kommer jeg ikke ned lige frem, men jeg bøjer lige, kører ned. Og løfter, skubber ballerne op her over kroppen ned. Og sænker. Og løfter. Kører tilbage, holder ribbenene navlen samlet. Kører ned. Så her, de skråmavemuskler burde I ikke være i tvivl om arbejder. Det, som I også burde kunne mærke, det er, at hele jeres dybe mavemuskler virkelig kommer ind og arbejder her. Og sidste gang. Løfter og kører ud til siden og op. Sætter fødderne ind. Kommer ned og stabiliserer. Skuldrene tilbage, ribbenene navlen ind. Og så er I her på 4, og 3, og 2, og 1. Sætter knæene i, skubber tilbage, slapper af. Modsatte side, så I vender jer om på måtten. Igen, armene langt fremme. Og så kører jeg ned. Og løfter langt op. Og kører kontrolleret ned. Og løfter. Og kontrolleret ned. Og løfter, strækker. Kommer lige ned. Og løfter, kommer op. 2 igen her, lige så stille og roligt ud til siden. Og stræk op. Og ud til siden. Jeps. Og så kommer jeg hele vejen op. Strækker. Sætter fødderne på plads. Og her, hænderne lidt tættere ind på jer. Og så får I bare lige et dejligt stræk. 3 og 2 og 1. Og herfra, der løfter jeg benet op. Og så kører jeg det ind mod brystet og strækker op. Og kører ind mod brystet og strækker op. Ind mod brystet, strækker op. Ind mod brystet, strækker op. 4 og 3 og 2. Og den sidste. Skifter. Løfter. Strækker. Løfter. Strækker. Holder ribbenene navlen samlet hele den. Løfter langt op. Forlænger benet opad. Aktiv skuldre. Aktiv kog samtidig med. 4 og 3 og 2. Og lige den sidste. Løfter. Og kommer hele vejen ned. Knæene i. Skub tilbage. Slap af. Yeah. Det var vores workout for i dag. Tusind tak for det I tog. Og husk, at jeg har uploadet en udstrækningsvideo. 5 minutters udstrækning, hvis I lige skulle trænge til
og få lidt mere velvære i kroppen. Tusind tak for nu. God dag til jer.